Bro, jeg sværger, jeg var så tæt på at kysse den, fordi det der fucking ikke kommer. Klasen, skylder du mig egentlig ikke en pakke smøger? Hvad? Du skylder mig en pakke smøger. Bro, please ikke i dag. Jeg synes ikke, du må penge tilbage. Min noter der. Hold nu op, Benjamin. Du ender bare med at dø af lungekræft. Jeg dør sgu da ikke forløbigt. Prøv at, hvis du ikke har nogen penge, fint nok, men så må vi finde på en anden måde at gøre det på. Så hvad? Tror du, du lader det ene løber efter dig? Ej, sgu da. Du kan godt lade en pakke smøger. Drenge, lad nu være. Fuck dig, Benjamin. Så skal du også distrahere mig, okay? Ja, modtaget. Nice. For helvede, dreng. I stjæler en pakke cigaretter. I kunne lige så godt have stjålet et stykke tyggegummi. Ved du hvad, mand? En eller anden dag, så stjæler jeg hele kiosken til dig. Jeg mener det. Det går galt på et tidspunkt. Kom, lad os skride. Nice. Nice. Hele det ville gå så meget nemmere, hvis I bare lod være med at kæmpe imod. Hvor fanden er vi? Tiden ligger for døden på grund af jer to. Benjamins far? Hvor er Benjamin? Hvor er han? Helt seriøst? Nu fortæller du os, hvad der sker, så lukker du os ud herfra. Det kunne I lide, hva'? Jeg vidste med det samme. I altid har haft en dårlig indflydelse. Og så lader I som om I ikke anede noget som helst. Hvad er det skamfuldt? Okay. Det er min skyld. Jeg skulle have fået jer væk fra mine bænder, men inden det gik så vidt. Hvad gjorde I? Hey! Hvorfor lægte I min søn i for dag? Det er sådan nogen som jer, der ødelægger alt ting. Okay, stop. Det er det. Hvad vil du vide? Fortæl mig sandheden. Hvad gjorde vi med drengen? Vi har ikke gjort en skide. Hold kæft, Klaas. Aftenen starter som en hver anden. Sådan til kiosken, og Klaas købte en pakke cigaretter. Der skete ikke særlig meget i byen, så vi valgte at se ham til mig. Kom nu til sagen, dreng. Yes! Yes, man. Drik op. Altså, det er overhovedet ikke, hvad kortet betyder. Det er sniper, det der. Hvad fanden snakker du om? Det er det, du sagde. Benji har ret. Hør nu forældre efter, Klaas. Klaas, kan du ikke fucking ændre den der musik? Ja, sikkert. Hvad med ham der Nipsey, der mange snakker om? Du tror, du er så gangster med den der musik, Klaas? Nej, men han er syg nok. Han er syg. Det er fucking ærgerligt, han er død. Den der dedication, den er for syg. Sæt den på. Ej, helt ærligt. Jeg synes, den der double up er sgu da bedre end det der. Nej, den er også syg nok. Jeg fik det dårligt, så jeg gik ud i køkkenet og tog noget vand. Hvor er han? Det ved jeg ikke, han gik bare. Han kom tilbage, var han der ikke. Du var der. Hvad gjorde du ved ham? Jeg gjorde ikke noget! Benjamin så ikke ud, som at han havde så godt. Og da jeg spurgte ind til ham, så løb han bare ud af døren. Hold kæft, I to!
næsten troværdigt. Det er sandheden! Sandheden? Hvordan kan det så være, at sygehuset har fortalt, at to unge drenge i jeres signalement afledte af Benjamin? Hvad? Fortæller mig, hvad der i virkeligheden skete den aften, kommer I til at lide samme skæbne som hende. Jeg kører af på hospitalet. I kan få lov til at ligge her, hvor ingen kan høre jer. Så hvad bliver det til? Sandheden? Eller giften? Okay, okay. Jeg skal nok fortælle dig hele sandheden. Men du kommer ikke til at bryde dig om den. Vi sidder hos mig, men efter nogle timer begynder Benjamin at kede sig. Oh. Hælder, dreng, jeg gider ikke det pis med. Vi er færdige. Du er splundet lidt fuld, ikke, lille mand? Hold nu kæft. Hvad er det der? Det her? Ja. Det er bare et lille møde, som får det hele til at blive lidt sjovere. Shit. For helvede, Benji. Jeg har sgu da sagt, at jeg ikke gider have det lort herhjemme. Slap af, mand. Hvorfor skulle du være så tør? Jamen, jeg gider bare ikke have dig liggende på mit gulv sprællende, fordi du skal fylde dig selv med stoffer. Du tror hele tiden, du er bedre end fucking alle andre. Du er min far. Du skal ikke fortælle mig, hvad der er rigtigt og forkert. Fuck tror du er, mand. Fint. Så kan du gå. Fuck dig. Jeg sagde sandheden. Min dreng tager ikke stoffer. Det er jeg, der har fået ham til det. Jeg sværger det, vi siger sandt. Vi er uskyldige. Tjek selv den sorte boks. På Guds ord. Du skal ikke prøve at søge virus her. Når nogen tilføjer sin næste lemskade, skal der handles med ham. Som han har handlet. Brud for brud. Øje for øje. Tand for tand. Som der står skrevet i 3. Mosebog. Det er herrens vilje, at I nu skal lede samme skæbne som Benjamin. Øje for øje, tand for tand. Vi er så uskyldige. Læg nu den kanyl fra dig. Lad os ordne det her. Vi er Benjamins venner. Lad os tage ud og besøge ham ude på hospitalet.